Hey YouTube, det er en lille kig ind på min løgstation ST-880A. Det skulle lige til 800, men det er det ikke. I hvert fald en lille hurtig en her. Og den her fik jeg også i går sammen med den over 830. Og her har vi den. 2 separate dele. Her har du løgtingene. Der. Og min hånd er der kan den bare tages væk. Den er ikke engang fast, så det er meget praktisk. Her har du løgjernet, så jeg lige kan få den ud. Der har vi den. Og det er en ultra god spids. Jeg har ikke taget gummi i dag nu, så ja. I hvert fald en lille hurtig en der. Jeg tænder den ikke, det er bare lige sådan til at vise den frem. Men der kommer måske en fremtidig video, hvor jeg vil vise den frem. I hvert fald det her var en lille hurtig en.